Jeg har mistet lysten til at tale, og derfor så er det jo lidt paradoksalt, at jeg nu står her og skal holde en lit talk for jer. Jeg tror, jeg har mistet lysten til at tale i det hele taget, og jeg har især mistet lysten til at tale om mine bøger og om transnational adoption. Min ulyst til at tale har været undervejs i noget tid. Allerede i sommers kunne jeg mærke den her manglende lyst. Og når jeg vågnede om morgenen, så havde jeg faktisk mest bare lyst til at blive liggende i min seng og læse. Og sådan har det været i lang tid, og sådan er det stadig. Ikke tale, bare læse. Ikke føre nogen anden samtale end den, som man fører med sig selv og med forfatteren, når man læser. En slags tavs samtale, kunne man måske sige. Der kan jo være mange grunde til ikke at have lyst til at tale, ligesom der også kan være mange grunde til ikke at ville tale. Tavsheden kan være en straf. Den kan være et stille oprør. Og jeg har lige læst en PhD-afhandling af den svenske forfatter Marie. Den hedder, siger det på dansk, Når andre skriver, andre er med stort A. Det skrivende som modstand, ansvar og tid. Og Marie skriver et sted om tavshed som en form for modstand. Og jeg vil gerne læse op, hvad hun skriver. Jeg har forsøgt at oversætte passagen til dansk, så I slipper for at høre mig sige det på gebrokken svensk. Hvornår er tavshed for eksempel en bedre modstandsform end tale? Hvornår kan tavshed motiveres som modstandshandling for en stemme, som allerede har været gjort tavs i årtier? Jo, når denne stemme kun bliver hørt, hvis den siger det, som den dominerende kultur vil høre. Men tavshed ikke som en modsætning til sprog, men som et valg om ikke at ville verbalisere, en vilje til ikke at ville tale, en nødvendig pause i en kommunikation, kort sagt som et kommunikationsmiddel i sig selv. Eller med filosofen Alexandra Mutoris ord, tavshed indfinder sig ikke bare som et resultat af undertrykkelse, censur eller lignende. Den opstår også ud af nødvendigheden af at undgå de faldgrupper, som sproget rummer. Og da jeg læste det her, kunne jeg ikke lade være med at tænke på den debat, som der fandt sted i det litterære miljø i foråret, og som nogle af jer sikkert har fulgt med i, og som jeg også selv var en del af. Nemlig den debat, som der blev skudt i gang af den svenske kritiker og forfatter Athena Farrokhjats anmeldelse af Yahya Hassans stiksamling i den svenske avis Aftenbladet.
Og Athena Frokshat skrev, at der er erfaringer, som hun ikke kunne skrive om for en overvejende hvid offentlighed. Og det blev så af rigtig mange tolket, som at hun udøvede selvcensur. Og debatten blev i det hele taget gjort til et spørgsmål om, om censur versus ytringsfrihed. Og jeg synes selv, at det udviklede sig til en meget hissig og en meget polariseret debat, hvor der tilsyneladende kun var to positioner tilbage, som man kunne indtage. Enten så gik man ind for ytringsfrihed, eller så gjorde man ikke. Men så læste jeg det her citat af Marie, og så tænkte jeg, men hvad sker der, hvis nu at man tænker på tavsheden, på viljen til ikke at ville tale som en modstandsform, som et kommunikationsmiddel i sig selv, der ikke har noget med hverken ytringsfrihed eller med censur at gøre. Og min egen manglende lyst til at tale er ikke begrundet i en modstandshandling. Det er noget andet, tror jeg. Og måske er det en konsekvens af at have talt for meget, af træthed, af en trang til at vende mig ind mod mig selv. Et andet sted i afhandlingen, så citerer Marie den svenske digter Jørgen Sonnevi for at have sagt, jeg vender mig ind af til mig selv, til mit indre, for at kunne ud til andre, for at digtet skal kunne ud til de andre. Men trods min manglende lyst til ikke at tale, er jeg alligevel blevet ved med det. Jeg er blevet ved med at tale om mine bøger og om transnational adoption i alle mulige forskellige sammenhæng. Og det var egentlig også det, jeg havde tænkt mig, at jeg skulle tale om i dag. Fordi det er meget nemt for mig at tale om. Jeg har gjort det så mange gange, så jeg behøver ikke længere at forberede mig. Men så da jeg vågnede op i går morges, så kunne jeg mærke, at det kunne jeg simpelthen ikke. Jeg kunne ligesom ikke endnu en gang tale om min bog, Hun er vred. Jeg kunne ikke ligesom levere varen en gang til. Det var nærmest sådan et fysisk ubehag, jeg fik i kroppen, da jeg vågnede op og tænkte, at i morgen skulle jeg tale om den bog. Og heldigvis så står det jo så en frit for, hvad man vil tale om her, til den her på den her lit talk. Så i stedet for at tale om, hun er vred, og om tale om formen og om vreden i bogen osv., så må jeg så tale om lysten til ikke at tale. Og så derfor så tror jeg også, at min lit talk her i dag bliver sikkert den korteste lit talk. Men jeg tænker, at det at den form, eller hvad kan man sige, i det her tilfælde længden jo på en eller anden meget fin måde, så også afspejler indholdet af talen. Og det er på en måde paradoksalt, at jeg ikke har lyst til at tale, fordi at Hun er vred var netop et forsøg på at give stemme til nogen, som der ikke har en særlig markant stemme i offentligheden i Danmark. At give stemme til adopterede og til biologiske familier. I dag har især adopterede fået en mere markant stemme i offentligheden, men det havde vi ikke på det tidspunkt, da jeg gik i gang med at skrive bogen. Der var det først og fremmest adoptivforældre og så dem, der arbejder inden for adoptionsindustrien, som der udtalte sig i aviser og medierne i det hele taget. Men nu har vi endelig fået en stemme. Nu har jeg endelig fået en stemme, men jeg har mistet lysten til at bruge den. Er det fordi, jeg har sagt alt, hvad jeg har at sige om transnational adoption? Jeg ved det ikke, men jeg ved, at jeg nu med god samvittighed kan trække mig tilbage, velvidende, at adoptionskritikken stadig lever. Der er andre adopterede, der vil fortsætte det adoptionskritiske arbejde i Danmark, og de vil tilføre diskussionen nye og kritiske perspektiver, og jeg vil helt sikkert følge med i debatten, men denne her gang følge med på sidelinjen. For noget tid siden så fik jeg at vide, at hun er vred, var blevet indstillet til Politikens Litteraturpris.
Og i den forbindelse så blev jeg bedt om at stille op til et interview. Jeg skrev så til journalisten, at jeg havde besluttet mig for at holde en pause fra at give interviews om bogen, at jeg var taget på en lang, tiltrængt ferie på de kanariske øer, halvanden måned. Hun spurgte, om jeg ikke havde lyst til at skrive noget om det, altså at skrive noget om pausen og om mellemrummet på de kanariske øer. Og nu vil jeg så godt slutte den her lit-talk med at læse op, hvad jeg svarede hende. Kære Lise, jeg måtte smile, da jeg læste din mail. I journalister giver ikke op så let. Meningen med at være taget hertil er at være i pausen og ikke at skrive om den. At give mig selv lov til at trække stikket for en gangs skyld. Det tog mig 7 år at skrive, hun er vred. Jo, jeg arbejdede på andre projekter indimellem, men bogen har været undervejs siden 2007. Jeg kommer næppe til at skrive en bog igen, hvor jeg investerer så meget af mig selv. Jeg kan ikke forestille mig, hvordan det skal kunne lade sig gøre en gang til. Jeg tror ikke, jeg har hverken viljen eller kræfterne til det. Det kostede mig venskaber, mit helbred og ikke mindst oceaner af tid og energi. Om det var det værd? Det spørgsmål fandtes ikke for mig, mens det stod på. Det eneste, jeg vidste, var, at det var nødvendigt for mig at skrive den bog. Hvis jeg ikke skrev den, ville jeg ikke kunne flytte tilbage til Danmark. På det tidspunkt, hvor jeg gik i gang med at skrive den, fandtes der ikke et adoptionskritisk miljø herhjemme. Der fandtes ingen kritisk adoptionsdebat i den danske offentlighed. Når jeg åbnede munden for at sige noget kritisk om transnational adoption, ligegyldigt om det var i en privat eller i en offentlig sammenhæng, var det som at støde hovedet mod en mur. Der er ingen bro at gå på, kan jeg huske, at jeg sagde til en god ven en af de somre, jeg var i København, hvorefter han svarede, at jeg selv måtte bygge en bro at gå på. Bogen blev min bro, den blev min returbillet til Danmark. Jeg vil gerne citere et uddrag fra bogen Krukke om Susanne Bryggers liv og hendes forfatterskab. Som Susanne Brygger forklarer i interviewet med Lars Ulvenstam, er der mange priser forbundet med at være forfatter. Der er de priser, som kommer i form af kranse til at sætte på hovedet, og som hylder både værket og forfatteren bag. Og der er den pris, man betaler i form af personlige omkostninger. Jeg er glad for den anerkendelse, som en nominering er. Det har kostet mig meget at skrive bogen, og nu føler jeg endelig, at det er tid til at læne mig lidt tilbage. KH Maja.